Hej. Hvor er din far? Okay, vi snakker lige lidt privat snak. Jeg kan ikke komme forbi der på billedet. Den her vej. Fedt, du er helt væk igen. Rasmus, filmer jer! Det ved de godt. Skal du have med, Christian? Laura, så der ikke. Silje, hun går nu, kan jeg se. Hun skal hjem. Ja, Silje, du vil sige tak for i dag, ikke også? Tak for det, Silje. Vi ses på mandag. Vi kan lige spille 3 mod 3. Tobias, skal du være med? Prøv at se, når en af så lige være en pause, så kan I bytte med Keith. Det kan du godt, Simon. Så kan I spille 4 mod 4. Laura. Hvor er det der lille liste? Filmer dig. Kan jeg lige filme mig selv ind i spejlet? Simon, prøv at komme bag, hvis andre også skal være med. Du er lidt for højt, når du står forrest. Hvem er det, der hopper så højt? Det er Simon, der står forrest. Det er så Øj, godt reddet, Christian. Christian, og vi leger.